Leute. For vi har min lige med igen. Min lille søde fridedreng, Sebastian. Er han ikke bare sød? Han er blevet Frides storebror til en Frides søster, der skal hedde Putte. Hun er først klar til at flytte fra sin mor og far den 5. maj i år. Og min Fride Sebastian leder sig. At du er sådan en god dreng, ikke også, Sebastian? Åh, ja. Sebastian, du er så sød, Sebastian. Jeg håber, at alle får det godt. Og jeg håber, at den coronavirus, den er ude af vores land snart. Og jeg håber, at den er ude den 1. maj af vores land. Vi gider den ikke. At du er sådan en god dreng, ikke også, Sebastian? Facebook. Kan I snart lade være? Jeg skriver hele tiden til mig. Nå, var Sebastian. Stop så, Facebook. Nu er jeg jo lidt træt af jer. Farvel, Facebook.
18 år, var Sebastian. Du er så sød, du er. Han er træt, ham lille Sebastian. Er han ikke bare sød? Min lille søde Fride dreng Sebastian. Du er en god dreng, Sebastian. Nå, kan I jo se ham. Er han ikke bare sød? Min lille fritte dreng. Sebastian. Jeg håber snart, at mit arbejde åbner igen. Fordi hvem passer dyrene? Det kunne jeg godt lige at vide. Hvem passer hestene, kaninerne og hønsene og skildpadderne og marsvinene?
og hamsteret. Nå, hva, Sebastian? Du er så sød. Ikke også? Sådan der. Nå, hvor er Sebastian? Så kan I lige få lov at se ham. Er han ikke bare sød? Min fritidsdreng, Sebastian. Du er sådan en god dreng, ikke også, Sebastian? Sådan der.